Og så klapper bare derude, så jeg klapper. For os er det meget vigtigt at få publikum med i musikken, fordi der er noget særligt ved et rum, hvor alle synger og spiller sammen. Og derfor har det for os været meget vigtigt at lave sangene, så der er plads til at klappe og bevæge sig og danse. Og der er også noget fantastisk ved, at et barn kigger op på sin mor, som sidder og synger med. Så det gør vi meget ud af, at få publikum med i musikken. Vi synger volapyk, fordi det er et universelt sprog, som alle kan forstå, og ingen kan forstå. Og vi vil jo meget gerne ud i hele verden og spille for børn og deres voksne. Og vi har brug for sådan et godt backbeat, sådan et her. Der er også noget dejligt anarkistisk ved at spille for små børn, fordi det kan godt være, at vi har en forestilling om, at hvis vi giver dem en raster, så skal man raste sådan her, for det har vi lært. Men små børn, de gør måske noget helt andet. De tager det i munden op, eller bruger den til noget helt andet. De får mening ud af det på en helt anden måde end os. Og derfor synes jeg, der er noget sådan skønt, anarkistisk, vildt, sjovt ved at spille for de helt små børn.